dummeste, jeg nogensinde har hørt. Pas på. Ved du ikke nok? Du klarer den! Det, I to har oplevet sammen, det er langt stærkere, end du tror. Cecilia, jeg har jo for helvede ikke noget valg. Nej, det er hjemme. Läserna, jäkla kraften. Är det safe? Ja, de vet vad de gör. Pappa! Vad är det för? Pappa! Harry, det är lugnt, det är lugnt. Mikael! Rian! Hvis vi skal vinde fremad, så skal vi spille meget mere disciplineret. Så kan vi så godt gå ud og spille curling? Jeg har ikke nogen mod curling. Der er præcision og disciplin, og der findes ingen anden måde, det spil kan fungere på. Hvorfor tror du, flaskeposten kom ned til os, Carl? Vi kan redde 2 børn i dag, fordi vi fik et brev, der har ligget i vandet i 8 år. Are you alone out here? What are you doing so deep in the jungle?